Hej, det er Jesper fra jesperbørstum.com. Jeg håber, du har det godt. Jeg har det rigtig godt, men jeg er edderhåbentlig bumpet. Kender du de der perioder, hvor man bare kan mærke, at alt spænder op i ryggen og i nakken, og får lidt hovedpine en gang imellem, og energiniveauet er lidt lavt. Det er det, man vender og drejer sig om natten, og ligger og spekulerer. Og ikke fordi noget går dårligt, men fordi der er mange ting, der måske går godt, eller man har en masse ting, man skal huske, og mails og ting og sager. Så jeg har bare én ting, jeg vil sige til dig, det er, at lige meget hvor godt det går, lige meget hvor mange penge du tjener, hvor mange fede biler du har, og hvor mange fede swimmingpools du har, så er der én ting, der er rigtig sikkert, at i sidste ende af vores liv, så står vi tilbage med én ting, og det er os selv. Så pas nu rigtig godt på dig selv. Jeg vil ønske, at jeg kunne få massage og spa og dampbad 24 timer i døgnet i øjeblikket. Jeg er godt nok bumpet, så jeg vil passe lidt på mig selv, så... Det skal du også gøre, hvis du har det sådan der. Vi ses.